Så. Det rykker sgu meget godt i flyet alligevel vinden der, hva'? Ja. Det gør det. Jeg ved, Lennart han fik lov til at lupe og sådan noget over mod her. Ja. På grund af vinden, ikke? Ja. Han kunne ikke styre den anden vej. Ja. Ja, men det rykker lidt i det gør det. Ja, det skulle ikke være mere end de der maks 4 sekunder. Nej. Så. Er det batteri, du har haft hele tiden, eller er det? Ja, jeg har 2, ikke? Jo. Ja. Og jeg tænkte, det kunne være, at du har sat det store i, du har fået af... Det kan ikke rigtig være der, fordi den her tab går ind her, ikke? Den går ind der, så det er for højt. Så det er for højt, ikke? Ja. Men den kan jeg godt tage et stykke af. Ja. Men lige nu, der får det lov at vente lidt. Ja, ja. Jeg vidste, hvorfor fanden de holder op med at lave sådan en fly, ikke? Jo. Det er underligt. Ja. Og det er sådan et stabilt godt fly, ikke? Jo. Så skulle da synd, de holder op med at lave det. Ja. Så. Så er der købt sådan et i stedet for. Det virker da mere stabilt. Hvad så? Så er det, jeg skal have et video her, ikke? Jo. Så, så. Der skal lys på. Ja. Og så er det dagligt tilsyn, hedder det, ikke? Ja. En hver ordentlig pilot kigger sin flyvemaskine efter. Så. Så er den klar. Det er til at på banen. Eller klarer du den selv? Det klarer jeg selv. Ja. Og så skal den her kameraet her, det skal så på flyet. Ja. Og så nu skal jeg huske, hvad det var, jeg skulle. Nu har jeg jo taget 2 flyvevideoer, ikke? Ja, ja. Så jeg skal huske, jeg skal lave en drejebog, Ja. Ikke for hvad der skal på. Det bliver jo nødt til. Ja, det skal have lov. Det er så et projekt i projekt, ikke? Ja, ja. Så det var et eller andet med, at nå ja. Jeg skulle lige prøve her. Sådan her. Sådan. Det er især til min bror. Han skal vide, hvordan det virker, ikke? Ja, ja. Så. Så flyet, det sidder i hatten, ikke? Og så vil jeg egentlig have taget, kigget mig selv i spejlet, ikke? Så man kunne se, det sad i hatten. Ja, ja. Men nu har jeg glemt at tage spejlet med. Så jeg kan gå over og kigge i spejlet i bilen. Ja. Så.
skal det ikke blive meget bedre. Jeg vil jo være ked af, hvis det falder af. Ja, det er sgu da være synd. Og det er så ærgerligt. Hvad koster en kamera der? Det koster 900. 900? Ja. Og så 1.500 for et 32 giga kort, ikke? Det sagde Søren, at det skulle være klasse. Jeg siger, jamen jeg har et kort. Jeg siger, jamen, det skal være et eller andet klasse 10. Ja, det skal være hurtigt. For at det virker, ikke? Jo. Og så siger jeg, jeg har nok ikke. Og så da jeg kom ned i rundkørslen der på Kongevejen, så tænkte jeg, det er sgu ikke sikkert, det jeg har, det er klasse 10. Nej. Så kørte jeg tilbage igen, så jeg må hellere købe kort også. Ja. Det er nok også det mest rigtige at gøre. Så. Så er den klar. Hej mor. Så går vi herud. Det er sten. Så nu er det spændende, om den skåner med.
sætte nogle større hjul på, Er du fri for fordi rand så og kom den klipgræs? også lidt højere op, ikke? Jo, så er du fri for rand og klipgræs. Ja, det er rigtigt. Ja. Det kan være, at du sætter batteri i, og så tager en tur i luften. Ja. Hvad var det, du gik den vej op, ikke? Jeg fik første gang, der startede jeg bare lige ud der. Ja. Og så anden gang, så gik jeg ud over den landede, og så startede jeg lige mod vinden, ikke? Op mod vinden, ja. Det er bedre at starte lige mod vinden. Ja. Ja. Det kan man mærke med det Ja, samme. det er det. Jeg skal bare passe på den der, den vil gerne få lov at åbne den. Det er meget svært at dosere det højt over. Starter? Ja. Ja. Altså jeg har pinden helt tilbage, Ja. når jeg starter, og det er ligesom det Kurt han sagde, det skulle vi gøre, ikke? Jo. Men jeg skulle ikke, altså når man spørger Sten for eksempel, Ja. Sten Svane, så siger han, at sådan er det ikke, fordi så ryger den jo, så ryger den lige opad, når den starter, ikke? Det er jo også det, Så, den gør. Men det er jo et eller andet med at holde halen nede, så den ikke går på næsen, ikke? Selvfølgelig. Især på den her. Det skal du gøre, ja. Så derfor så er det, så den skal have pinden. Men jeg tror bare, man skal snart, slippe den. den får bare lidt lyd, men nu får den slet ikke lyd fra, fordi den starter bare i løbet af 0,5, ikke? Ja. Så er det sådan, man skal til at få sluppet den sving. Jo. Det synes jeg er svært at... Ja. Og dosere. Ja, den, altså lige snart den går i luften, så skal bilen, den skal frem, ikke? Ja, fordi den stiger bare, og giver fuld gas. Ja, ja. Det er godt nok meget beskidt af det her. Jeg har lige siddet og vasket det, det var helt fint og rent, og så... Prøv at se, jeg har sat et nyt stykke i. Hvor fanden har jeg sat det hen? Det er her. Det har jeg sat et nyt stykke i. Ja, det ser fint ud. Så tog jeg de der plastik, der var for de der, de var klædt på vingerne. Så satte jeg ned i stedet for. Ja. Det ser den ligesom nye. Ja, fuldstændig ligesom nu. Ja. Og så vil jeg også prøve at starte op med
Du er modig Tænker du? og flyve lavt og dreje. Ja. Jeg var mere forsigtig. Nu skal du ikke blive kry, vel? Nej. Det var da flot. Ja, nu kom det ned. Ja, men det var da flot, at altså, sådan er det jo, at der er lidt turbulens, Ja, ikke, det er. som du skal korrigere for, så det er jo fint. Det var da fint. Ja, ja. Ja. Det er jo, man kan tydeligt mærke, det er bedre mod vinden. Ja, Der er slet ingen tvivl om. det er det. Nå, så er det kakaotid. Det er skidesmart, det der. Hvad siger du? Det er skidesmart. Det er ikke så tosset. Bare lige prøve. Sådan er det. Man skal lige prøve. Det er jo, det er lidt, det er ikke så koldt, jeg tror. Det føles koldt. Nej. Ja. Jeg har købt sådan et kamera, som du ser. Ja. Nu har jeg sat det i hatten, men det har lige siddet på flyvemaskinen. Ja. Ja, det er jo det er simpelthen enormt skægt at sidde derhjemme i sofaen og se sig på flyvepladsen der, ikke? Jeg skal til at eksperimentere lidt med FPV, ikke? Altså, Ja. jeg har fået nu en sender, der virkelig skal kunne sparke deroppe fra. Ja. Altså noget med 1,5 kilometer rækkevidde Ja. til kameraet. Ja. Eller Ja. til skærmen nede. Ja. Ikke? Ja. Så skal jeg jo finde ud af også, om jeg kan snuppe billedet samtidig, eller om den Ja. Men vi er ikke kommet så langt endnu. Det kniver med at få signalet over. Ja, det her det er ikke trådløst. Det optager bare på et kort, ikke? Ja. Fordi at når jeg flyver, jeg har alligevel ikke tid til at kigge på billedet samtidig med at jeg flyver. Nej, Så skal man have briller på og sådan noget, ikke? Så det er bare for at få evigt i øjeblikket. Ja, det er sådan en start til FPV, det der. Så, men det kan godt, man kan godt koble en sender på, så det sender signalet ned, ikke? Så, Og det fylder jo ikke en skid, sådan en sender der. nej. Så 200-300 kroner. Ja. Så det er sgu ikke det. Nej. Så du har brugt hundeboksen der kan være flyvemaskingrej i stedet for? Jamen det er fordi, sådan en lille en som den der, den skal sgu ikke engang skille sig, den kan det sgu snart ikke der. Ja. Ja. Fuld med cykel, så kan det jo være. Ja. Det skal jo være plads til det hele. Ja.
Det kan jeg godt. Så jeg har begge hænder til. Det kan jeg godt. Den er ikke flot, så. Ja, den er ikke flot før. Det kan jeg godt gøre. Det bliver spændende. Hvad sker der? Ja, Går den lige i gulvet? ja, Går den lige over? Så Ja. laver den. ja. Hvor meget har den masser af power? Nej, det er den altså. Ja. Altså, ikke, altså den er sådan lidt frontliner, ikke? Ja, ja. Men, og hvad den gør, det Nej, jeg tænker mere på, når den skal kastes, hvor meget den skal kastes, ikke? bare blive sådan en pæn lige. Jeg tror ikke, det skal gøre hverken til den ene eller til den anden side. Nej. Men en lille smule opad, eller bare lige ud. Jeg tror faktisk bare lige, fordi jeg ved ikke, hvad den gør. Ja. Ja, ja. Og det gik sgu meget godt derude. Det gik da fint. Ja. Ja. Fandens til forskel, når man lander op med vinden, ikke? Eller at du ikke har vindens skru på, ikke? Jo. Fordi så går den sgu lige nok op. Jo. Så gæsten. Ja, det gør. Ja, jeg tager godt kasten. Smart de der klappropeller der. Ja. Ja. Så du sætter gas på først, og så kaster jeg den sådan den her retning opad. Ved du hvad, jeg har sgu ikke radioprøvet den, det går ikke. Ikke, jeg tror, jeg er. Jamen, det skal man. Jeg har ikke set det carbon. Ja. Så Ja, skal jeg gå væk med den, eller? ja, det må du meget gerne, Ja. så går jeg, og så går jeg. Så 30 meter, siger bogen. Den er god nok.
Skal du stå lige bag ved mig? Du kan selv flytte dig. Okay. Det gik da meget godt. Trækker det fint, den motor, hva'? Ja. Det var sgu da meget godt, den der. Den er lige samlet, du taget den ud af æsken, og så flyver den sådan der uden trim eller noget som helst. Ja. Ret imponerende. Ja. Må jeg sige. Der er alligevel mange, der flyver, når de svæver der, ikke? Jo, De her hjul, de er 100 mm. de 100. Jamen, jeg skulle så... Men jeg ved ikke... Du skal vel have en... Jamen, det kunne de jo godt være. Så det eneste, det er forhjulet. Forhjul, Dem ja. der, de kunne godt være Ja, 100. større, fordi selvom de er bredere, så kan de godt være der, ikke? Ja. Det er værre med den her, fordi der er jo den her stang, ikke? Ja, jeg skal lave en ny. Ja, skal det lave er en ny. svært. Hva? Det er den med fjeder, ja. Den Ja. er god. Så en vil jeg nemlig også gerne have til min... hvad hedder den? Diner. Det vil Ja. jeg gerne have en med fjeder. Ja. Fordi det der stive lort der, det... De skriver lidt om det på RC Group der. Ja. At den har et svagt punkt der med næsehjulet. Ja. Det er der flere, der har Ja. lagt mærke til, at den mister fæstet, Ja. der hvor hjulet sidder fast. Ja, på Diner. Ja. Ja. Så det kan du lave om, ikke? Du kan lave... Der sidder jo i forvejen sådan en plastikplade. Oppe i, ja. Sidder den for oven eller for neden? Den sidder for neden. Den Ja. er limet i bilen, Ja. ikke? Ja. Ja. Så, men der kan man jo sagtens lave... Jamen det kan godt være, at den er god nok, men ellers så kan du lave en plade indvendigt opfra. Ja, jeg kan jo eller forsegle den ja, yderligere, så den bliver stærkere, Ja, ikke? ja. Fordi den er jo Ja. kun limet på kanterne. Ja. Du kan jo bare lægge en gang epoxy Ja, på den. ja. Men man kan sagtens, hvis man skal lave sådan et eller andet, hvor man skal have en plade, du kan købe ganske tyndt finer, Ja. som er let at skære til i facon, ikke? Og Ja, det ja. er lige så stærkt eller stærkere, end hvis det er plastik, Hvis ikke? det er plastik, ja. Ja. Du kan også købe det der tynde carbon Ja, og lægge i. ja, det kunne det også være. Ja.
købt et stykke carbon, 19 mm carbon op over. Jeg skal op til Søren og høre, om jeg kan købe en Dynam. Den har en pind. Den er 80 lang, den der kulstang, der sidder i vingerne. Ja. Den er 10 gange 10 udvendige og 8 indvendige. Ja. Den der sidder i den der, den er meget mere stiv. Den er 10 og så 6 indvendige. Ja. Så jeg vil op og have en ny pind til den. Jeg synes, den er for blød. Ja. Også fordi vingerne, de sidder jo kun på det der fæste, hvor den bliver skubbet ind i det hul der, ikke? Så den skal sgu være lidt mere, den må godt være mere stabil. Ja. Så det skal jeg op til Søren og se, om han har. Ja. Så skal jeg op og se, om han har hjul, fordi Ja. jeg skal have nogle større hjul på den, ikke? Ja. Jeg kan bare ikke forstå det der Kurt, han siger altså næsehjulet. Han siger, at næsehjulet skal være mindre end de der hjul, fordi han siger, at den må ikke stå sådan der. Men det gør den jo fra fabrikken. Hjulene er jo lige store på den, som den er nu. Ja. Ja, så hvis du sætter større hjul på, så kommer den bare lidt højere op. Ja. Og så står den stadigvæk sådan, ikke? Proportionalt er det samme jo. Ja. Men han vil jo ikke have, den må ikke stå sådan, siger han, for så går den jo i luften med det samme. Han vil have den op og stå sådan der, men fabrikken laver det vel ikke, hvis det ikke er. Men de står også næsten. Den står rimelig vandret, ikke? Det tror jeg, den gør. Ja. Så det kan godt være, at jeg skal købe et 85 mm eller sådan noget, tror jeg sætter på. Og så sætter jeg måske 70 foran, eller noget i den stil, ikke? Ja. Og så vil jeg se, om jeg kan få sådan en landingsstel, ligesom du har der på næsehjulet. Ja. I stedet for det der. Jeg synes, det er rart, den kan lige kan fjede, Ja. I stedet for at brække flyet i stykker. Det tror jeg sagtens, du kan få. Ja, i stedet for at brække flyet i stykker, ikke? Og så vil jeg købe sådan en fjeder og sætte på landingsstel, ikke? Jamen, tillykke med jomfruflyvningen. Ja, tak. Det gik jo fint. Må man sige. Har du set den der til 28, jeg har den store? Nej. Hvor og tog ved... Ja, men jeg er altid lidt nervøs, når man lige skal i luften og tingene. Det er kun sundt. Ja, den er utrolig lidt. Utroligt så mange, der spektrumsender heroppe, ikke? Ja, efterhånden var der mange, der kom. Ja. Der var en overgang, der blev rynket meget på den ene. Ja. Der er stadigvæk nogle inkarnerede Futaba-folk. Ja. Jo, men der er fordele og ulemper ved alle. Men altså, de har jo også lavet gode sender i mange år, ikke? Og så Spektrum var de første til at lave de der 2,4 giga. Ja. Men det er klart, det har de andre jo fundet ud af også. Ja. Så de køber deres chips det samme sted. Ja. Jeg har brugt Spektrum rigtig meget. Jeg startede med at bruge den inden der. Ja. Men det var også den første der kom, det var sådan en med begrænset rækkevidde, ikke? Det er en gammel DSM-2. Ja. Den gamle kanal, 6-kanal. Ja. Der er jo ikke mange, du kan binde den til i dag. Det skal være den der X, ikke? Jo. Det er rigtigt. Jeg kan bruge den som, hvad skal man sige, ja. gæstesender eller sådan noget. Ja.